Jo. Hvad så første dag? Vi er i gang med miniprojektet, ikke? Til 4. marts. Vi går i gang med det samme opgave 1 A. Spørgsmålet er, bestem ligningen, når der oplyses, at grafen går gennem punkterne 7,1, 5,5 og 14,3, 58,4. Så det vil jeg først finde ud af ved at bruge en ligning her. Denne ligning er på side 1 som eksempel i det der kaldes kompendium. Så jeg putter egentlig bare tallene herfra ind her, den putter ind, så der regner dem ud på lommeregneren, og så har vi bare A her. Easy peasy sleazy weasy, ikke? Nu vil jeg finde ud af B ved hjælp af en ligning også. For at finde B, så skal man også finde ud af A først. Så den ligning her, det er også som et eksempel på side i det der kaldes kompendia things. Og så plotter jeg egentlig bare Y1, X1 og AN, ikke? Her og A, som vi har fundet ud af i den første ligning. Og så får vi B, ikke? Easy peasy. Så indsætter I bare A og B, så får vi ligningen her, og det er resultatet. Okay, opgave B. Hvilken længde vil en abor ifølge modellen have, når dens vægt er 100 gram? Okay, så jeg vil finde ud af længden ved at sætte 100 gram ind på Y's plads, og så isolere X. Så nemt som sagt, vi sætter 100 gram ind her, og så skal vi bare isolere X. Så det vi gør, er, at vi dividerer 0,007382 over på den anden side, fordi det er gange her. Og så kvadrulerer vi herover på den anden side, som jeg gjorde her, fordi det er i 3,374 her, ikke? Så har vi isoleret X. Og så skal vi bare regne det her ud, og så får vi X. Og det er resultatet her. Så går vi videre til opgave 2, ladies and gentlemen. Så, vi har en ligning her for det hele. Og spørgsmålet er, okay, yes, T det måles i døgn, og M måles i kilogram. Så bestem alderen for en fugleunge, en lille pipunge, ikke, der er flyvefærdig, når den vejer 0,1 gram. Så det jeg vil gøre er, jeg vil regne alderen ud ved at sætte 0,1 kg på M's plads, fordi M det er kilogram her, og hvis jeg har 0,1 kg her. Så det er faktisk det nemmeste i hele opgaven, synes jeg. Så vi sætter 0,1 ind på M's plads, som er her, som i forvejen faktisk er X, men I skal ikke blive snydt af det, ikke? Så sætter vi det ind her, og så regner I faktisk bare det her ud, og så får vi resultatet her. Det er det nemmeste. Det bliver lidt svært, men det er ikke så svært alligevel. Vi går videre til B'eren. Så spørgsmålet er, bestem vægten af en lille fugleunge, pipunge, som flyver, der er flyvefærdig, når dens alder er 27 døgn. Så vi sætter 27 døgn ind på T's plads, og der Y. Ikke blive forvirret af det. 27. Og det vi skal gøre er, at vi skal isolere M. Og det gør vi ved at dividere 45 over på den anden side, fordi det er gang her. For 27 divideret med 45 lige med M i 0,25. Og for at få det her over på den anden side, så skal vi kvadrere det over på den anden side, som er vist her. Og så skal vi bare regne det ud, og så får vi resultatet. 4. Så opgave 3. Så får vi også en ligning her, som vi skal bruge til det hele, hvor x angiver længden målt i millimeter, og fx angiver vægten målt i milligram. Okay, så første spørgsmål er, bestem vægten af en 30 mm lang hundsejl. Så vi skal putte 30 mm ind på x's plads, fordi det angiver længden målt i millimeter jo. Så det jeg vil gøre, det er at finde ud af ved at sætte 30 mm ind på x plads, og så regne vægten ud. Så nemt som sagt. Vi sætter bare 30 mm ind her, og så regner vi det ud på en lomregner, eller whatever i hovedet, hvis I kan. Og så får vi milligrammene her. Okay, opgave B. Så det spørgsmålet går ud på, det er at bestemme længden af en hundestejl, der vejer 1000 mg. Jeg finder ud af længden ved at sætte 1000 mg ind på fx, og så isolere x. Så det er lidt svært, men stadig nemt. Vi sætter 1000 mg herinde, fordi det er længden,
Og så skal jeg isolere lille x her, så den er alene uden venner, ikke? Så det vi gør, at vi dividerer 0,023 og på den anden side, som jeg har gjort her, fordi det er gange her. Og så det næste er, at vi kvadrerer det her over på den anden side, som jeg har gjort her, fordi det er i 2,77, ikke? Og så har vi x herude uden venner. Haha. Så vi regner bare det her ud, og så får vi resultatet her i millimeter. Okay, så er det C. Spørgsmålet er, med hvor mange procent øges vægten af en hundestejle ifølge modellen, når dens længde øges med 25%? Så det vi vil gøre er at bruge en formel, som Kjeld har i hans kopendie. Der er også et eksempel. Så det vi gør er, at vi 25%, det x bliver forhøjet med 25%, ja. Og man lægger først 25% til hvert gange x med 1, så får vi 1,25, og det er k. Og så skal vi sætte k op i a, og a, det ved vi jo fra ligningen, det er 2,777 jo. Og så regner vi det ud, det her k i a, ud til 1,858. Så det vi gør nu, at vi tager det her, fjerner etteren væk, et væk, og så har vi 85,8 her. Vi sætter bare et komma her, og så fjerner vi etter, så har vi det i procent. Så tolkningen. Hver gang længden øges med 25% x, altså, så bliver vægten øget med 85,8%, og det er y. Og nu går vi videre til den kedelige Emir, ikke? Men jeg kommer senere, tror jeg, så vi ses, bitches. Goddag, første A. Jeg har en tabel, som viser sammenhængende værdier af løbedistance og den tid, det tager en kondiløber med løbedistancen. Vi har løbedistancen i kilometer, vi har x-værdierne, og så har vi løberens tid på distancen. Det er y-værdierne. Så i model antages det, at kondiløberens tid som funktion af distancen er af typen funktion af x lig med b gange x i a, hvor x er distancen målt i kilometer, og funktion af x er løberens tid målt i sekunder. Det vi så skal gøre, det er at bestemme tallene a og b ved hjælp af regression via xl. Og så har jeg så lavet en fin graf her, hvor man kan se, at a er lig med 1,0602 og b er 185,9. Det kan man se her. Okay. Opgave B går så ud på, at man skal ved hjælp af modellen finde kondiløberens tid på en maraton, som er 82,195 km. Vi har så formlen her fra tidligere, y lige med 85,9 gange x i 1,0602. Det kan man se her. Okay. Så det er vigtigt, at det man skal gøre, det er, at man skal sætte 42,195 ind på x plads, og således kan man finde y. Og det er vigtigt, at man følger de her opgaver trin for trin, for hvis man ikke gør, så kan det blive noget rod. Men alt i alt, så kommer y til at være 9826,67 sekunder. Vi ses lige om lidt første dag, så kan jeg gå i gang med opgave 5. Goddag første dag. Så ses vi igen. Okay, så 5'eren går ud på, at når en kvæler skal bestemme vægten af en kvie, kan han måle omkredsen af dyrets bryst, det vil sige bringemålet, og derefter finde vægten i en tabel. Tabellen viser sammenhæng mellem bringemål og vægt for kvier af Jersey-rassen. Her har vi så x-værdierne med nogle tal, og her har vi y-værdierne med nogle andre tal. Denne sammenhæng kan med god tilnærmelse beskrives ved y lige med b gange x i a, hvor x er bringemålet i centimeter, og y er vægten i kilogram. Og vi skal så gøre det samme som i 4'eren, det er at finde a og b, og det har vi her ved hjælp af en regression via xl, som Danko så har lavet, men han har ikke sat nogen titler på, så det er for dårligt af ham. Nå, men altså a,
det er lige med 2,7956, og B er lige med 0,0002206. Det var så A. Nu skal vi gå i gang med B'eren. Man skal bestemme vægten af en kvi med bringemål 130 cm. Og det man skal gøre, man skal sætte 130 ind på x's plads. Så det er 0,0002206 gange 130 i 2,7956. Og det vil så give 174,20. Så hvis kviens vægt med bringemål 130 cm er 179,20, det vil så sige, det er 179,20 kg. Og nu skal vi gå i gang med C'eren. Hvor mange procent af kviens vægt ifølge modellen steget? Okay, det man gør, man lægger 20% til ved at gange med 1,20. Det vil sige, K er 1,12. Vi skal så ganges med K i A det. Vi er med 1,12 i 2,795. Det er så 1,373. Når man ganger med 1,373, svarer det til at lægge 31,3% til. Der er 1,373 minus 1 er lige med 0,373. Videreførende pil 0,373 gange 100 lige med 37,3%. Vi kan også give et tal-eksempel, hvis det bliver nemmere. Lad os sige, at vores x-værdi er 10, og vi bruger den samme formel. Så vi putter bare 10 ind på x's plads, så det bliver y lige med 0,0002206 gange 10 i 2,795. Og det giver så 0,1378. Vi har fundet ud af, at hvis vi bruger 10 som x-værdi, så får man 0,1378 som y-værdi. Vi har så en ny x-værdi, det er 1,12 gange 10 lige med 11,12, der x-værdien jo skulle øges med 12%. Den tilsvarende y-værdi, y er lige med 0,0002206 gange 11,2 i 2,7956 lige med 0,189. Tilvæksten i y-værdi er så slut minus start divideret med start. Det er så 0,1891 minus 0,1378 divideret med 0,1378, hvilket er lige med 0,3723 gange med 100%. Det giver 37,23, og jeg glemte lige at tilføje procent. Og så har vi så svaret, fordi 37,23% er næsten det samme som 37,3%. Og nu skal vi gå over til D'eren, der Danko lige vil afslutte projektet. Vi ses. Halla, shababs og shababs. Nu skal jeg vise jer opgave 5D, ikke? Det er faktisk bare det modsatte af 3C, ikke? Hvor du kan bruge eksempler i det der kældsdokument, ikke? Trin for trin, og så får vi oplyst A her, ikke? Men det skal jeg ikke bruge lige nu. Så hvor mange procent af den quiz bringemål ifølge modellen steget? Så 85% det er y, og det plusser vi med 1 her. Og så sætter vi kvadratroden af a, fordi det her y, så sætter vi det kvadratrod i modsætning til det vi gjorde før, hvor det var x i ende af a. Så resultatet det er, at vi får det her. Så som jeg sagde før i det der eksempel, trin for trin, til bang bang, at vi fjerner etteren, og så laver vi det her om til procent. Så vi får stigningen i x, ikke? Så tolkningen det er, Danko er klog, du sutter, vi går videre, ikke? Jeg skal have det der. Hvis det er seriøst. Så skal jeg nej, det er seriøst. Ja. Okay. Skulle det lige meget? Okay. Så tolkning. Når en quiz vægt y er steget med 85%, så stiger den springemål med 24,6%. X. Tak folkens, tak. Vi har haft det rigtig sjovt under den opgave. Fornøjelse som altid. Hej. Encantado. Vi ses bitches. Måske laver vi sådan en igen, ikke? Så I kan få det.
og cheat i gang, som jeg altid gør med mig og Mir, men lige meget, vi går videre. Peace out.